Hvad så sammen og hjertelig velkommen til den her video. Dagens video er sponsoreret af Headspace og hvadkanblive.dk. Hvadkanblive.dk er en... Ej, det lyder også lidt nederen at sige der DK, gør det ikke det? Fuck der DK, man. Så er man fandme gammel. Videoen er, videoen er lavet i samarbejde med Headspace og Hvad kan jeg blive? Og det er en hjemmesideportal, hvor det er, at du kan gå ind og så tjekke en masse erhvervsuddannelser ud. Fordi at jeg stod selv i den situation for nogle år siden, hvor det var, at jeg skulle videre fra folkeskolen af. Og erhvervsuddannelser og gymnasieuddannelser er jo noget, man ligesom kan vælge efter folkeskolen. Og det nemme valg for mig var lidt gymnasiet, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg ville blive. I dag så er vi ude på den jyske håndværkerskole, fordi at vi skal mødes med en elektriker og en lærer, som er på den her erhvervsuddannelse her. Jeg tror, det bliver griner en dag. Jeg skal følge dem i løbet af dagen. Jeg skal se, hvordan de arbejder under undervisning. Fordi en ting er, hvad man laver, når man er færdiguddannet. Men jeg vil rigtig gerne se, hvordan uddannelsesforløbet er. Fordi at jeg har siddet 3 år på en skolebænk, hvor jeg skulle sidde og læse og lave opgaver og lave lektier. Det er lidt mere praktisk arbejde på en erhvervsuddannelse, tror jeg. Det skal vi finde ud af i dag. Vi skal ind og følge Laust og Jens. Lad os komme indenfor. Hej Jacob. Hej. Laust. Du kender da ikke mit navn endnu. No, nej, det er rigtigt. Hej så, hvem er du? Jakob, hvem er du? Jeg er Laust. Okay, fuck det der. Fedt, mand. Det er Laust, du skal hjælpe mig med at vise mig rundt, hvordan man er elektriker i dag. Det er det, ja. Du er ikke på grundforløb, du er lidt længere i uddannelsen. Ja, jeg er et stykke længere. Ja, så det skal vi blive klogere på. Og Jens, din lærer, er lige i gang med at hente nogle andre lærere, der skal fortælle os lidt om grundforløbet og det, som jeg har lavet før nu. Hvornår starter du på uddannelsen? Det gjorde jeg i 2019. Okay, så er du ret langt hen. Ja. Efter jeg var ankommet på skolen og fik hils på Laust og lærer Jens, så satte jeg mig ned med Laust og fik et lille indblik i, hvad det var, han var i gang med. Så vi har egentlig bare valgt et scenarie, der hedder, at vores kunde er en ældre mand, som rejser meget. Og dermed gerne vil have mulighed for at kunne styre noget i sit hus, altså åbne vinduer og sådan noget. Selvom han sidder i Dubai, eller hvor han nu sidder og arbejder. Ja, ja. Som man nu gør i Dubai. Lige, det er klart, det er klart. Så skal man kunne have optimaliske vinduer. Selvfølgelig skal man det. Og så er det jo så bare endt ud derfra, hvor vi så sidder og har en forklaring på, hvordan det bliver. Vi tænker at gøre det, og sådan lidt mere teknisk idéer til det og sådan noget. Det er meget sådan, altså det er ikke sådan noget gammelt havenisse-projekt her. Det er jo sådan nogle smart home ting og sådan noget der. Det er det, det er det. Det er jo fedt nok. Men så, hvad siger I så? Altså det er sådan nogle ting, der ikke sådan har sådan noget, fordi der er mange af de her smart home ting, de har sådan noget software normalt. Er det sådan noget, hvor I sådan selv går ind sådan lidt mere manuelt og konfigurerer det så? Ja, man kan sige, at du har Philips Hue. Ja. Der ved du hvad. Ja, præcis. Det, man kan sige, det er allerede programmeret op til, at der er en brugerflade på det. Ja. Så det er jo lige til at gå til. Og så kommer du over til det her, der hedder IHC, så der skal du være elektriker for at kunne lave det. Mm. Og der kan man sige, der har du bare en masse komponenter, som du sætter ind i tavlen. Og så er det ligesom, at du smider input ind i dem. Så det her Velux-vinduer, som I har i den her case her, det er sådan noget, det har de ikke sådan apps til selv og sådan noget? Nej. Det kan man så lave. Der er også en app til selve Velux-vinduet. Ja. Men vi har så valgt at gøre det sådan her, fordi du kan få mange flere funktioner ud af det. Ja, ja. Du kan jo via det her Velux her, den er ikke så udbredt, eller hvad skal man sige, der er ikke bygget så meget på den endnu. Hmm. I teorien kan du bare åbne og lukke den og rulle patienterne ned og sådan noget. Hvor at hvis du kører det igennem vores IHC, der kan du jo vælge tid, hvornår den skal åbne og hvornår den skal lukke, og skal den åbne og lukke, når det er så koldt og så varmt og sådan noget. Så man kan sige, det er jo kun fantasien, der sætter grænser, når vi arbejder med IHC. Ja, det er det. Og så bruger I sådan en Raspberry Pi som computer, eller hvad? Ja, lige præcis. Det har vi så brugt i vores tilfælde, fordi vi gerne vil kunne åbne og lukke med Siri. Det er lidt nørdet det her. Det kan jeg godt lide. Det er virkelig nørdet. Det var lige mig det her. Vi har fået lov til at sige hej til Christian her. Han skal lige fortælle os lidt omkring grundforløb 1. Grundforløbet. Grundforløb 2. Ja, grundforløb 2. Grundforløbet. Ja. Fordi at når man starter på uddannelsen, så er der grundforløb 1 og 2. Lige nøjagtigt. Og så kommer man så videre derfra. Ja. Så nu tager vi lige sådan i bidder. Det er første underviser her vi møder. Skal vi også møde en underviser senere, der hedder Flemming, fordi at så kan vi ligesom lige få snakket lidt omkring de her forskellige forløb her og hvornår det begynder at blive spændende og sådan noget. Ja. Jamen, hvad går grundforløbet ud på? Grundforløbet går egentlig altid ud på, at man kommer ind og ligesom skal lære faget at kende. Der kommer nogen, der har en erfaring fra at have arbejdet som elektriker i noget tid, altså været lærling i noget tid. Og andre kommer ind og ligesom kommer direkte fra 9. eller kommer direkte fra 10. klasse eller fra andre job. Så vi har også et stort spænd i alder. Ja. Der kommer nogen, der er 16, vi har en oppe i klassen, der er 56. Så der er et stort spænd i det, ikke? Ja, ja. Ja, men det er egentlig, de kommer ind og skal lære helt basale ting omkring det her, den her elverden. Så det er egentlig det, vi kommer til at arbejde med. Altså helt almindeligt, hvordan sætter man stikkontakt op? Hvad betyder det? Hvordan gør man det? Kan man gøre det? Så det er ikke bare sådan en tavleundervisning, det er også mere praktisk arbejde og sådan noget der. Det er sådan meget op til 50-50. Ja. Ja. Så det er både tavleundervisning og lidt praktisk, og så er det sådan ren tavleundervisning om morgenen, og så praktisk over middag, fordi de bliver sådan rimelig trætte i løbet af sådan en dag, ikke? Men det er jo sådan det her, de ender ud i. Det er en leje med sådan en tavle her. Ja, og det har de jo sådan, altså, der prøver vi sådan helt at tage det helt basale. Hvad er kravene til den, og hvad skal man gøre, når man skal sætte den op?
Og så får de jo lov til at lege med at tænde noget lys. Stikkontakter. Ja, stikkontakter. Og... lege lidt med det. Ja, det er sådan deres første del af projektet. Det er delt op i sådan nogle temaer, det her grundfløb. Det er sådan den første del af projektet, altså, hvor de arbejder med helt almindelig installationsteknik, som vi kalder det. Ja. Og derefter så arbejder de over i noget styring, hvor de kan få noget motors til at køre frem og tilbage. Så det er sådan principperne i det. Altså, det er sådan helt basalt. Jamen, hvad gør man? Så i bund og grund lærer vi egentlig på grundforløbet, det handler egentlig alt om sikkerhed. Gør det her sikkert, og så skal de ud til mester egentlig og lære det næste step i det. Ja, så de lærer faktisk også rigtig meget ude ved mesteren der i forhold. Ja, det er jo der, de lærer det mest, ikke? Her der skal vi bare give dem grundlæggende viden til ligesom at komme ud og arbejde med mester. Altså det der med at sætte 3 stikkontakter op eller 5 stikkontakter op. Ja, det kan du ikke lære, hvis du ikke gør det med hænderne. Det skal du også gøre nogle flere gange for ligesom at lære det, ikke? Ja, præcis. Så det er det, de arbejder med. Ja, cool. Har du altid gerne været elektriker, eller har det været sådan nogle bestemte tidspunkt, du fandt ud af det, eller...? Altså, jeg har jo altid godt kunne lide at lege med de her kabler her og sådan noget. Jeg synes, det har virkelig interessant, uden at tænke, at jeg skulle være elektriker. Ja. Og så var det faktisk, fordi min onkel han købte hus, og så hjalp jeg en elektriker med at sætte lamper op. Og så var det ligesom der var et eller andet, der sagde mig, det her, det skal jeg sgu. Lamper, det? Det skal jeg gøre resten af livet. Ja, lige præcis, ja. Fordi altså, dengang, da man en lille der ting med elektriker, han sætter lamper op og sætter stikkontakter op, og det er det. Ja. Så det skal jeg lave resten af mit liv. Kommer man det lyder meget nemt. Det skal jeg tjene nogle skyld på. Det var sgu egentlig sådan lidt tilfældigt. Og så holdt jeg jo bare på den idé. Der var jo kun 12 eller sådan noget, så der var alligevel nogle år, så jeg skulle, vælge endeligt. Ja. Og så har jeg bare holdt på den siden. Og ja, jeg har ikke rigtig fortrudt. Ja, du har ikke sådan tænkt, at du skulle gå på gymnasiet eller et eller andet? Jeg havde jo lidt tanken om en HHX. Ja. For jeg kan godt lide at sælge. Jeg har arbejdet i Føtex meget, som sælger der også, da jeg var yngre. Men jeg synes, der var flere muligheder i det her. Også fordi den er rigtig god at læse videre på. Jamen det er det med at læse videre, fordi altså, der er nogen, der... altså det her, jeg har da også umiddelbart troet, men jeg har da så mødt nogle folk, du ved, der er uddannet elektriker. Men så er de ved at læse til maskinmester og sådan noget der. Ja, der er alle mulige andre ting, du sådan kan videreuddanne dig med. Det er ikke bare fordi, du... elektriker, så stopper du der. Du kan altid blive klogere jo. Lige præcis. Og jeg startede jo faktisk med den EUX'en. Primært fordi jeg ville læse videre til et eller andet. Jeg vidste ikke, hvad det var, men jeg ville egentlig gerne læse videre. Den stoppede jeg så, fordi min mester, han synes ikke rigtig, den var god. Han synes ikke, den var god? Nej. Altså, skolerne sælger den bedre, end den egentlig er. Sådan fik jeg det i hvert fald at vide, fordi at som EUX'er, så altså, du får en, det er mega bredt bagefter, hvad du kan efter din uddannelse. Men altså det er bare, hvis du er mega i tvivl, så er det måske fint nok, men altså hvis man er sådan rimelig... Altså hvis du ved, du ikke vil være elektriker 100%, altså du vil læse videre til noget andet, så er den god nok, men hvis du gerne vil være elektriker, så skal du tage EUD'en. Fordi at man kan sige, de fag, du så ikke får, som du får på EUX'en, den kan du læse på aftenskole, fik jeg at vide. Også fordi du bliver, som min chef sagde, så bliver du en middelmodig elektriker og en middelmodig gymnasieelev med den her EUX. Ja, det bliver bare sådan lidt halv-halv. Ja, lige præcis. I stedet for at blive mega god til et emne. Præcis. Vi står her med Flemming, fordi at, du er lærer på hovedforløb 1. Ja. Og det er jo det, man kommer hen på efter grundforløb 1 og 2. Yes. Så er der hovedforløb. Hvad laver man der? Jamen, man skal forestille sig, at man har været blevet færdig med sit grundforløb og 2, og så kommer man ud til sin læreplads, ud til mester. Okay. Og så har man der et stykke tid, det er sådan typisk et halvt år til et helt år. Vi ser gerne, at de er ude så lang tid som muligt, fordi de så får nogle erfaringer ud fra mester af. Og så kommer de egentlig ind, og så skal de have bygget noget mere på deres teoretiske viden. Og det gør vi så blandt andet ved at give dem en masse teori, men også ved at lære dem noget og sætte dem op. Så I så en stand op ved grundforløbet. Okay. Den er så lige lidt mere advanced. Så de har typisk et 16-ugers forløb, hvor de er herinde på skolen. Og så er der nogle af dem, som er lidt hurtigere. Det er dem, der får det på 12 uger i stedet for. Det er dem, som har været ind og fundet noget merit, som vi kalder det. Det er fordi, hvis de nu har haft en anden uddannelse før, så kan man få lidt... Så er nogle ting, de allerede har lært. Så er der noget, de har lært. Så. Og så siger man, at så er de bedre til at modtage læringen. Så skal det gå lidt stærkere. Så det er dem, der typisk er plus 25, har fået en studentereksamen eller en HTX. Og så er de fundet ud af bagefter, jeg skal sgu være elektriker. Men så kommer man ind, og så får man sådan 16-ugers forløb. Og det handler så egentlig om, at man skal lære nogle love regler og sådan noget, fordi det er jo meget, når det er elektrikerne, at vi ikke kommer til at lave noget, der er forkert. Det skal overholde en masse standarder. Elektrikere ved VVS, det er det, man ikke lige helt må lave selv. Så der er jo lidt mere strikse krav. Det er det. Det er nemlig, fordi det er en uddannelse, som er beskyttet, og det er fordi, at så er der en autorisation bag VVS, som så beskytter, at det er mester, der har den her lidt højere uddannelse, og så skriver han for, hvad du laver, kan man sige. Men så kommer man ind, og man får noget teori, og man skruer noget stand op, og her ved os, der har vi delt den lidt op i to dele.
der har vi delt den op i, hvis vi kigger herop på væggen, så har vi den første del her, som er sådan lidt tavler, hvor vi snakker om, at der sidder nogle automatsikringer og nogle HPFI'er, som er nogle af det, der beskytter vores installation og beskytter dig, som hvis du kommer til at røre ved noget, eller hvis der er nogle dyr, der kommer til at røre ved et eller andet, så kunne det være sådan en. Det her er jo også noget, vi så nede på grundforløb 2. Det er nemlig. Det er præcis det samme. Fordi ja. Vi bygger bare oven på deres viden om, hvad de her de kan, og hvorfor de gør, som de gør. Og så putter vi bare lidt mere i. I den her tavle vil I også kunne se, at der sidder sådan en kasse som den er. Det kalder man for en SPD, som er en, der beskytter imod lyn og sådan noget. Det har de ikke med på grundforløbet, for eksempel. Så det er noget af det viden, vi putter ovenpå. Og så lærer vi dem noget mere om, hvordan at man sådan skal mærke tavlerne op. Og så laver vi sådan en lille installation også, som egentlig ligner meget af det, som de har for grundforløbet. Bare lidt mere advanced. Så får de noget lov til at lege med sådan noget Philips Hue, for eksempel. Ja. Det er så noget af det, som, hvor de kan få lov til at programmere ting og sådan noget. Det synes de, det er meget sjovt. Det er vel noget, I begyndte på inden for de sidste par år, fordi det var der jo ikke for eksempel 10 år siden. Nej, det er det nemlig ikke. Så det udvikler sig sådan lidt uddannelsen i forhold til, hvad der kommer. Det gør den. Altså, den elektriske uddannelsen, den udvikler sig hele tiden, fordi vi bliver nødt til at følge med, hvad der sker ude i virkeligheden. Jamen, så, jeg er faktisk lidt nysgerrig på, fordi nu har jeg gået på sådan noget HTX, og det er jo sådan, så kan man videreuddanne sig til ingeniør og sådan noget der. Ja. Hvis man nu bliver elektriker og sådan noget der, så får man jo noget viden inden for sådan noget smart grej og sådan noget der. Kan man egentlig godt sådan, er det egentlig en anden slags vej ind, hvis man nu gerne vil sidde og arbejde med sådan noget? Fordi jeg for eksempel i min HTX, der kan jeg jo godt gå hen og så blive ingeniør og så sidde og programmere måske, hvordan det sådan noget virker sådan noget her. Men kan man også det som elektriker? Det kan du godt som elektriker. Typisk så er det, som efter vores uddannelse er blevet lavet om, så er det sådan, så man har sit grundforløb, et eller to afhængig af, hvad man nu skal, ikke også? Men ja. I hvert fald en toer. Og så har man den her H1, som vi nu er jeg repræsenterer. Og så efter det, så kommer man ind, og så får man nogle moduler, som man selv får lov til at vælge. De er fuldstændig valgfrie. Så det vil sige, at man har, jeg tror, der er en 8, 29, 30 moduler, man kan vælge imellem. Og så afhængig af, hvad du synes er spændende, og hvad din mester arbejder med, så vil man kunne vælge 4 forskellige moduler som udgangspunkt. Ja. Og så vælger man for eksempel, hvis man synes sådan noget som programmering er spændende, så vil man i vores her, så har vi en automatiktavle, hvor der kunne sidde sådan noget, som så ligner sådan en lille PLC, som der sidder herinde. Der sidder sådan en lille computer herinde, som man kan programmere til at gøre forskellige ting. Blandt andet så kan man sige til den, at hvis for eksempel trykker på en knap, jeg kunne trykke på den knap, der sidder hernede i bunden, eller inde på en af mine tavler her, så kan jeg få en lampe til at lyse eller en motor til at køre. Ja. Og det er jo så sådan noget automatik, som man kan få lov til at programmere i. Det vil man kunne vælge som modul, fordi man synes lige præcis det der, det er mega spændende. Eller hvis man til gengæld synes, at sådan noget som det her med de her lys, der skal lyse i nogle bestemte farver for på en arbejdsplads, eller man vil gerne programmere det hjemme, at når jeg kommer hjem og trykker på en knap, så tænder der noget lys, og musikken begynder at spille, og hvad ved jeg. Så vil man også kunne vælge et modul omkring det. Jamen, det var det på hovedforløbet. Det er egentlig det, ja. Så kan man jo vælge, hvis man vil det også, så kan man jo i stedet for at tage den normale EUD-vej, så kan man også vælge at tage en EUX-vej. Det er jo der, hvor man får en studentereksamen, samtidig med, at man tager en elektriker for eksempel. Og den er jo så lidt længere, og så har du så din skoletid er anlagt lidt anderledes. Altså, du starter bare fuldstændig uden mig og snakker om ude i fede ting. Vi starter da bare på. Jeg skulle lige se den sejtavle. Hvad er den sejtavle her? Det er den her. Det er jo, som jeg snakkede om tidligere, med det her vindue her. Ja, det er jo det projekt, du har så skrevet om, der har du det er jo selve det fysiske produkt. Ja, så man kan sige, vi har så skrevet om det, og så har vi så bygget det over i praksis, hvor vi har det her vindue med, som vores case der om, at kunden ønskede et vindue, som går åbne og lukker sig selv. Og det har vi så valgt, at vi kan gøre via den her. Og så åbner vinduet så. Hvis man har den forbindelse, så er det bare lige med at smide noget netværk på en lille computer, så kan det jo så styres fjern, vel? Jamen det er jo det. Det er jo det. Ja. Altså det, og det kører over netværk, det her, som gør, at vi også kan snakke med Siri i Dubai, for eksempel, som er planlagt. Du er meget på sandkassen. Du synes, sandkassen er fed dernede, kan jeg høre? Dubai? Ja, det er sgu lækkert. Det er lækkert. Det kan altså noget. Altså, så har man også fjernstedet vindue, hvis man bor i Dubai. Det er det. Over aircon. Yes. Kina, men altså man kan også i teorien man kan jo sidde og smide, det snakker vi også lige om. Men der snakker vi om at du kan jo i teorien sætte alting på det her. Du kan en temperaturføler. Jeg har jo for eksempel sådan en derhjemme der har en radiator, hvor der er sådan noget automatisk på noget på, hvor jeg har stået til en app, så der kan jo lige sådan føle frem, når temperaturen begynder at falde hurtigt, men det er fordi der er et vindue åbent, eller der kommer mere luftfugtighed eller sådan noget der, så kan den sådan måle det, og så kan man jo sidde og styre det via appen. Ja, lige præcis. Man altså ikke betale for det, men jeg tror så kan man jo betale et eller andet beløb, og så kan den selv sidde og juste op og ned og så faktisk spare nogle penge på varmeregning også. Ja, lige præcis. Altså i vores projekt har vi jo faktisk også programmeret ind, således at der kan komme en temperaturmåler på og en fugtmåler. Ja. Således at lad os sige dit rum der bliver meget fugtigt. Mm. For eksempel badeværelset. Så skulle den jo gerne kunne lufte ud selv, men omvendt når det så bliver for koldt, så skal den også kunne lukke igen. Men det er også noget der er jo, der kan godt være lidt iværksætteri over det i forhold til at lave sin egen softwareløsning og produktløsning og sådan der. Fordi hvis man har styr på hvordan man laver det der, så skal man jo bare programmere en app som I har
lært at bruge, ikke? Og så skal man nok lige finde en visuel designer til at lave lidt det pænt, og så lave lidt app og sådan noget, men så kan man jo egentlig godt, altså det er jo, det er faktisk meget praktisk det her. Det synes jeg, det er fedt. Det er nørdet, det kan jeg godt lide. Ja. Man kan sige, det, når vi kommer op på modulerne, der bliver det lidt mere spændende. Fordi ja, man kan sige, det her, det er anden eller tredje, nej, det er tredje år, er det ikke? Jo, lige hvad hedder det? Det bliver lidt mere sjovt, det her. Ja. Vi er lige nede på grundforløbet, det er jo bare noget stikkontakter og nogle kraftkabler og sådan noget. Ja, lige præcis. Det er jo alt det praktiske. Eller ja, sådan. Altså det er bare noget, man, hvad skal man sige, det er bare noget, man skal igennem. Det har noget, man gerne vil igennem, ikke? Ja. Fordi man synes, det er spændende. Nu vi kommer over til den sidste del. Vi skal snakke om svendeprøven nu, og så har vi fået fat i Viggo her, som du vejleder i forhold til svendeprøven. Ja. Hvordan foregår sådan det forløb, fordi nu har vi lige hørt omkring grundforløb og så altså hovedforløb. Hvor lang tid varer det? Hvad er det, man skal igennem, og hvad går det ud på? Altså svendeprøven, de skal lave på elektrikeruddannelsen, er jo et 3 ugers forløb, hvor de laver en teoretisk problemstilling, som gerne skulle relatere til en eller anden projekt, de har gået på. I deres praktisk, altså i deres lærestil, som praktisk. Og så tager de og laver en teoretisk problemstilling og laver en teoretisk løsning på den. Ja. Og selve praktikken i det, jamen det består i, at de beskriver en rapport, hvor de beskriver, hvordan de vil løse den her pågældende opgave, relateret til en praktisk måde at lave det på. Mm. Selvfølgelig med de regler og love, der er for at løse den her opgave. Det har de 3 uger til, og ja, så går man op til en mundtlig prøve, hvor man har 15 minutter til at forsvare sit projekt i. Okay, og det er sådan, det de så skriver om rapporten, det er noget, de har sådan lavet i praksis ude på den lærer, de har haft, eller hvad, den altså, mester? Nogen tager et praktisk projekt, de har lavet. Andre tager en teoretisk projekt, som de kunne forestille sig kunne komme til at lave, for eksempel. Okay. Så det er meget forskelligt. Det kommer også an på, hvilken læreplads, hvilke projekter de har været på. Eller hvis der er noget, man gerne vil undersøge, eller noget, man synes, der er mere spændende, jo, så kan man tage fat i det. Ja. Og man kan sige, projekt eller svendeprøven er jo opbygget omkring de moduler, de har haft. Mm. Fordi kravet det er, at 3 af de 4 moduler, de har haft på elektrikeruddannelsen, altså fra hovedforløbet, hvor I har været. Ja. Og så til nu har de jo haft 4 moduler som minimum. Og det svendeprøven bygger egentlig på de 3 af de 4 moduler, hvor de har nået med for de 3 moduler, samler det i en helhed og laver en samlet løsning på en eller anden opgave. Jamen, nu skal vi ind og mødes med Thor, som er i gang med svendeprøven. Ja. Ja. Jeg skal faktisk prøve at høre på torsdag. Så har han en opgave, der forhåbentlig snart er færdig. Vi er lige i slutningen af det, ja. Okay. Jamen, vi skal ind og sige hej til ham, og så lige se, hvad hans opgave går ud på. For nu har vi set, hvad Lars der laver. Han er cirka halvvejs igennem uddannelsen. Nu skal vi se en, der ligesom er ved at være nogenlunde færdig og er ved svendeprøven. Jamen, vi skal jo høre lidt om svendeprøven og sådan der. Som vi forstod på det, så var der ikke så meget sådan praksis. Det var mere sådan teori. Ja, der er meget skriveopgave. Ja, det er der. Og jeg kan også se, det er ikke, er det gruppebaseret eller er det alene? Det er, man kan selv vælge. Ja, okay. Hvad hedder det? Jeg har valgt at gå selv, men folkene over i Jørgen for eksempel, de har valgt at gå sammen. Ja. Det betyder så, at man har lidt længere eksamensperiode og sådan lidt. Ja, og længere oplæg sikkert. Altså kommer så også ind til eksamen sammen? Ja, lige præcis, ja. Ja, okay. Ja. Men jo, vi skulle skrive sådan en side max, eller sådan en rapport max 6 sider, så der var ikke så meget, altså det er ikke så meget skriven, som for eksempel hvis man tager en... Der er 25 sider her, kan jeg se. Ja, det er fordi bilagene kommer med henover. Det er klart. Man arbejder på en anslagsbasis, så 700 anslag per side, ja. Så ja, det er sådan set. Og så laver man jo en praktisk del af det, fordi man skal vise, altså man er ved at blive elektriker, så man skal ligesom kunne vise, at man kan noget praktisk, ikke? Mm. Så derfor skal man ligesom lave noget praktisk. Og det har jeg så gjort her, for eksempel. Jamen, hvad er det, du har lavet? Altså mit projekt, det går ud på, et firma, der ligesom skulle have renoveret en 3 rum i deres bygning. Mm. Og så skal jeg jo ligesom have noget lys og netværk henover. Ja. Så jeg har lavet noget rigtig fint, dobbeltdynamisk og døgnrytmisk belysning, som ligesom simulerer dagslys en lille smule. For eksempel om morgenen, så har vi højere kelvingrader, hvis du ved, hvad det er. Ja, altså farvetemperatur. Lige præcis, ja. Ja. Det har vi højere om morgenen, så det ligger på 7500 cirka. Mm. Og det vil vi så gerne have vores lys til også at gøre. Og så når vi kommer hen mod klokken 9-10 stykker, så vil vi jo gerne have den ned på omkring 5500 kelvingrader. Så det bliver sådan lidt mere varmt.
at se på, eller hvad? Ja, så bliver det lige præcis lidt mere varmt at kigge på, ja. Og det er bare lidt rart at sidde i, hvad vil jeg mene. Og det er der også studier på, der vil mene. Ja, lige præcis. Er det sådan noget, man skriver i rapporten om, du ved, sådan noget faglige bilag i forhold til studier og alt muligt andet sjovt? Ej, i studiet? Nej, slet ikke. Det er bare mig, der har sådan... Jeg har en lille smule... Jeg skal kunne argumentere for, hvorfor jeg har gjort det, og det er så derfor, jeg har... Skal man så have sådan noget med sådan noget faglighed ind over, du ved, sådan noget studie, der viser, at du arbejder bedre, hvis det er, at man har nogle ordentlige lysforhold og sådan noget? Ja, hvis det er relevant til projektet. Ja, selvfølgelig skal det være lige præcis. Ja. Så vil man jo selvfølgelig gøre det. Og det har jeg så valgt at gøre, ja. Har du altid tænkt, du skulle sidde og lave et eksamensprojekt i eller svendeprøve i lys og netværk? Ja, men det fungerer jo lidt individuelt fra person til person. Ja, fordi man sammensætter selv de der moduler. Det gør man nemlig i samarbejde med sin mester. Nu var jeg jo så heldig, at jeg fik bare lov til at vælge, hvad jeg havde lyst til, og så var det bare det. Og der valgte jeg jo så de her forskellige ting og sager. Man kan ligesom sige, at man vælger jo ligesom modulerne ud fra, hvad der står inde på hjemmesiden. Og så kommer man hen på modulerne, og så finder man ud af, at du måske ikke helt så godt, som man lige havde troet. Eller... Så du har prøvet dig frem med flere moduler? Man har jo kun de fire moduler, men man kan altid nå at ændre modulen. Det er sådan set lækkert. Du har haft ændret nogen for lige at finde ud af, at det var ikke noget for dig? Eller... Men nej, jeg har ikke ændret i det, men man kan altså ændre i det, som jeg synes er ekstremt lækkert. Jamen, fucking cool, mand. Tusind tak, fordi du gad lige at vise os dit projekt her. Så skal du da have held og lykke med det. Det kan til, at du er godt forberedt. Ja, ingen problem med det. Ingen problem med det. Ingen problem. Du må lige skrive om det gik godt, så. Det vil jeg gøre. Det er det, jeg gør. Tak for det, fyr. Moin. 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 Moin, vi fløj ind. Vi skal lige tage aflevere rapporten. Nå. Så har du da ikke gået i skole. Jo, lidt efter i dag. Ja. Det er jo hygge af helvede, Sten. Nej, men ikke lavet lige så meget som jer. Nej, fint nok. Så har du godt nok ikke lavet ret meget, for vi har da ikke lavet en skid i dag. Nej, det er det. Det er den perfekte, du følger i dag jo. Altså, det er nok også... Er det ikke også nogle gange, hvor der er lidt mere run på? Åh, for pokker. Det er sidste uge, der havde vi meget mere run på. Ja. Der, ligesom, altså, der var vi både i gang med rapporten og programmeringen og standen på samme tid. Det er det bare noget i gennemlæsning i dag og rettelse og sådan noget der. Lige præcis. Ja. Stille og roligt. Men er det, så er det sådan en afslutning, det er eksamen eller hvad? Afslutning på, ja, det er det. Er det afslutning på modulet, og så skal I gang med noget nyt efter? Ja, så hvad hedder det, nu har vi så skrevet rapporten, den er lige afleveret nu. Og så skal vi så til mundtlig i morgen. Ja. Op og forklare alt, hvad vi har lært og så videre. Og så er vi egentlig færdige på det modul her. Så skal vi ud i firmaet igen, arbejde. Jeg skal arbejde indtil januar, så skal jeg hoppe igen på et nyt modul. Og sådan kører det bare. Og så får du elever derinde ude ved virksomheden, eller hvad? Hvor meget får du der om måneden cirka? Om måneden? 9.000 cirka. Nej, det er lidt bedre end SU. Ja, det er sgu fint. Og så stiger det jo lidt hele tiden. Jo længere du kommer i uddannelsen, jo mere stiger din løn. Men ja, tak for i dag. Jamen selv tak. Det var fornøjelse. Tak for at du gad med. Jamen selvfølgelig. Kæmpe dag, hva'? Fucking fedt, mand. Der har altså været kæmpe humør på. Jeg blev sgu nok overrasket over, at det er gået så nice i dag. Og jeg skulle sige, at nu har jeg været fuldtids-YouTuber i et par år nu, men det, man savner sgu lidt at gå i skole. Det er der nok nogle af jer, der ikke gør derhjemme, men når man ikke har været i skole i 2 år, så er man ikke skoletrækket længere. Og jeg vil sige, i forhold til, at jeg er gået på gymnasiet, det er så fedt at se, hvordan man arbejder herude, kontra hvordan man arbejder på gymnasiet. Fordi det sidste, jeg har været vant til, det er at få indlæring fra et gymnasie. Nu ser jeg, hvordan de gør det herude på sådan en mere teknisk skole, erhvervsuddannelser. Og det er sgu spændende, i hvert fald lige i forhold til det der med elektriker her. Det er meget samme arbejdsmetoder. Nogle er også lidt anderledes. Nogle gange er det lidt en anden rækkefølge og sådan noget der, men det har været super interessant og super spændende. Og jeg vil sige, hvis man som gymnasieelev, for mig som gymnasieelev, så synes jeg, det har været enormt spændende. Og for jer, der sidder så med, afhængig af hvad alder I er i, jeg vil godt lave den her serie her. Et, fordi du ved, jeg har fået muligheden af Headspace til ligesom at skulle være vært på det her format her. Men også fordi, at jeg vil sgu gerne selv blive klogere. Man kan altid tilegne sig ny viden, man kan altid blive klogere på nogle ting. Nogle skal man bruge til noget, nogle skal man ikke bruge til noget. Det er sgu spændende. Og det her det er første ud af mange afsnit, vi kommer til at filme, hvor det er, vi skal rundt og besøge en masse erhvervsuddannelser. Og jeg glæder mig fucking meget. Og til jer, der sidder og kalder mig, hvad kan jeg blive, copycat? Fucking æder den, ikke? Men nej, altså jeg synes, at der er sgu plads til et format, hvor det er, vi går i dybden med selve processen i at blive noget specielt. Så det synes jeg bare, det er mega interessant at se, hvor mange vinkler der er til det. Fordi jeg troede bare sådan en elektriker, men det var bare sådan en only one man. Der er det slet ikke, der er specialer i det, lige så vel som der er specialer inden for sygeplejerske og alt muligt andet. Det var en sindssyg dag. Kanon dag. Tak for i dag. Det har sgu været super. Og tak til jer, der valgte at se med. Hvis I ser med så langt her, det sætter jeg super meget pris på. Hvis I har gjort det, må I gerne smide en kommentar. Hvis I synes, I kunne bruge den her video til noget, har den gjort jer klogere? Står I selv og skal til at vælge uddannelse her til næste sommer eller sådan noget der? Eller sidder I måske fast i et sabbatår og gerne vil i gang med en ny uddannelse? Jeg vil sige, jeg har kammerater selv, der er begyndt på tømmer og sådan noget der efter de har gået på gymnasiet. Og det er der sgu ikke nogen skam i. Man skal se på skole, som det kan godt være, at det er et adgangspas til at komme videre til en ting. Men det er også en værktøjskasse med ting, du kan bruge. Man kan specialisere sig i mange ting, og man skal se alt viden som god viden og som værktøj i sin værktøjskasse.
Men det var alt for nu. Det er november måned, der er rigtig koldt. Vi skal til at videre i programmet af. Jeg håber, I har nyt videoen, og så håber jeg, at I kan lide det her format her. Igen, skriv hvad I synes ned under i kommentarfeltet. Smid like på videoen. Husk at subscribe til kanalen for mange flere videoer i fremtiden. Og så ses vi i den næste video. Ses.